har en kæmpe nyhed. Mig og Emil åbner en ny mega fed Minecraft server den 1. september kl. 10 med ipminecraft.dk. Husk det nu, det bliver det største Minecraft event i Danmark nogensinde. Og den dag trækker vi også lod om 2.000 kroner, så hvis du er derinde den dag, så kan det være, at du vinder 2.000 kroner. Og så kan I jo også spille og hygge med mig og Emil derinde. Det bliver kæmpe stort. Husk at join serveren den 1. september kl. 10 med ipminecraft.dk. Jeg kan godt mærke, at jeg er træt i dag. Hold nu helt op. Nå, men godmorgen, Max. Er du også træt i dag, eller hvad? Hey, hallo. Max, kig på mig, når jeg snakker til dig. Ej, det var da utroligt. Det var da fuldstændig crazy. Se, nu kigger jeg på mig, når jeg kigger væk. Nå, men jeg er flyttet ind i denne her lille lejlighed, hvor jeg simpelthen har udsigt ud over Gladby her. Fordi, ja venner, jeg er lige på ferie i Gladby, fordi jeg tænkte, at jeg lige vil besøge Emil lidt. Han bor stadig her i Gladby, og det kan være, at jeg faktisk snart flytter ud i mit fine store hus. Det ved jeg ikke. Men jeg er i hvert fald lige i Gladby, fordi jeg vil besøge ham og hygge lidt med ham her de næste par dage. Og så har jeg jo så fået den der lejlighed i mellemtiden. Og jeg har taget Max med, og Max, du hader simpelthen at være i Gladby, og det giver også rigtig god mening, fordi når vi er i Gladby sammen, ikke også, så sker der ikke andet end at vores huse springer i luften, og Emil han ligger bag på vores senge, og Max, du, det er simpelthen forfærdeligt. Men I kan lige hurtigt få en hurtig rundvisning her, fordi prøv at se, så det er faktisk kæmpe stort. Det er mit kontor, hvor jeg sidder og jeg skriver bøger og alt muligt, ikke også, sidder og redigerer videoer. Og det herinde, det var jo så soveværelset, hvor der så lige er mit tøjskab. Der er lidt fjernsyn, og der er også lidt fjernsyn her. Der er også nogle senge der, hvis jeg får gæster og sådan noget. Så det er faktisk rigtig, rigtig godt. Det var kontoret, det der. Jeg kan slet ikke selv finde rundt i min lejlighed. Så det er sådan en hurtig nedgang her, hvor jeg så lige kan gå ud i haven her. Det er faktisk meget lækkert, ikke også? Og så kan jeg lige hurtigt gå op igen. Sådan der, og så er udgangen altså her, og så er der toilet her. Så ja, det er sådan set det, så kan jeg så gå den her vej, og så står Troels der. Godmorgen Mikkel. Ja, godmorgen Troels, er du ved at lave mad til mig, eller hvad? Hvad laver du? Nej, jeg står og piller næse. Okay, så skal du i hvert fald ikke røre ved min mad, Troels. Det er 100% sikkert. Så står han bare og piller næse. Altså, hvad laver han? Nå, men Troels, det er i hvert fald min kok her i Gladby. Og til jer, der følger med på kanalen, så ved jeg, at jeg også har min egen kok hjemme i huset. Men lige her i Gladby, der er det altså Troels. Og han står så bare og piller næse. Altså, hvad er det for noget? Troels, kan du så få fingeren ud af den næse der? Nej, fordi det smager mega dejligt. Okay. Jamen, så står du bare og piller videre. Det er bare helt fint. Nå, men det er jo som sagt, det er en rigtig dejlig dag. Jeg skal lige hurtigt have Max med. Så Max, hvis du lige hurtigt kommer med, så den der. Og venner, jeg håber, at I derude har en fantastisk dejlig dag også. Det håber jeg virkelig. Jeg tænker lige at tage en fisk med der. Sådan der. Ja, bare kom med, Max. Det var lige her. Sådan der. Hvad søren? Jeg er heksen Gerda. Ja, det kan jeg se, at du hedder Gerda. Hvad laver du her ved mit hus? Hvad laver sådan en heks ved mit hus? Du har vundet. Yay! Men vundet? Hvad har jeg vundet? Det er måske lidt godt lige at spørge en heks om det først, fordi det kan jo godt være, at jeg har vundet, at jeg skal dø. Eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Gerda, hvad har jeg vundet? Du har vundet et ønske. Wow, et ønske? Altså, så, og ønsket, det går bare i opfyldelse, eller hvad? Lige præcis. Ej, okay, nice. Nu skal vi virkelig tænke os om, venner. Nu skal vi altså virkelig tænke os om. Så er der bare en koloni af katte her. Det vidste jeg så ikke. Vi skal virkelig, virkelig tænke os om her, venner. Hvad kunne jeg godt tænke mig? Skal vi prøve at ønske os noget helt vildt crazy? Det kunne for eksempel være... at vi skal ind i en verden kun lavet ud af Lego. Kunne det ikke være fuldstændig sindssygt? Det gad jeg faktisk rigtig godt. Så alt er lavet af Lego. Altså husene, græsset, træerne. Alt er lavet af Lego. Max, vil du også derind, eller hvad? Ja, det kan jeg ikke lige fornemme på ham. Nå, men er det ikke bare det, vi ønsker? Gerda, jeg kunne godt tænke mig at komme ind i en verden kun lavet af Lego. Okay, hokus pokus, tryllestøvn, nu skal du forsvinde i Lego. Vent, nej, what? Ej, nej, prøv lige at se hernede i vandet. Alt er jo Lego, seriøst, bortset fra vandet, det er jo ikke så meget Lego, men prøv lige at se. Ej, hvor ser det vanvittigt ud, også græsset her.
Alt er Lego. Ej, nej. Venner, vi har så mange ting, vi skal prøve at se i dag, hvordan det er. Ej, hvor sindssygt, mand. Vil det så sige, at hvis det er, jeg hugger den her, ikke også? Får jeg det så som... Ej, nej. Prøv at se, så er det Lego nede i min hånd. Hvor er det sindssygt, mand. Okay, jeg har ikke noget mad lige nu, så vi skal selvfølgelig lige have skaffet lidt mad på en eller anden måde. Okay, det er bierne. Ej, der havde jeg lige regnet med, at det ville være Lego-bier på en eller anden måde. Men vi skal... Ej. Prøv at se op i træet. Hvor sindssygt det ser ud. Det er jo Lego der. Wow. Ej, nej. Okay, vi laver det lige hurtigt om til et crafting table. Bliver det så et Lego crafting table, eller hvad? Så kan vi placere... Ej, hvor crazy. Okay, det her, det bliver bare ikke bedre. Det bliver simpelthen ikke bedre. Så har vi et svær her. Det er så et almindeligt træsvær, ligner det. Det er også fint nok. Jeg ved hvad, det er fint nok. Men det vi skal prøve nu i gospel, det er, at vi skal lige hurtigt se, om vi kan finde nogle dyr. Og så skal vi se dem. Og så skal vi altså prøve at komme hen til en landsby for at se, hvordan den ser ud. Så se lige hele videoen igen, venner. Fordi det her, det skal nok blive crazy. Her der er der så lige et får, og det kan vi få noget fork ud af. Ja, tak. Ej, prøv at se, hvordan det ser ud hernede. Nej. Og der er kul der. Okay, kul, det kan vi faktisk godt bruge. Så spørgsmålet er, om vi lige hurtigt skal... ved hvad, ja, jeg behøver jo ikke rigtig sådan at survival mode den her fuldstændig. Det vi kan gøre med dig, det er, at vi kan lige gøre sådan der en gang. Og så kan vi gå i kreativ for lige hurtigt at prøve nogle forskellige ting. Så det jeg synes vi skal, det er, at vi skal lige hurtigt prøve at bygge med noget uld. Ej, det her, det bliver nice. Prøv lige at se det her. What? Ej, nej. Hvad med concrete? Er der Ej, okay, det er virkelig de ægte Lego-klodser, venner. Det her, det er godt. Prøv at se det her. Ej, hvor er det crazy. Det her, det er fuldstændig sindssygt, jo. Overvej det lige, venner. Prøv at se, det er virkelig Lego, det her. Ej, hvor fedt. Okay, venner. Vi skal lige bygge et Lego-hus. Det bliver vi simpelthen nødt til. Vi skal bygge et Lego-hus. Og det her hus bygger vi simpelthen i en landsby, som jeg har fundet lige heroppe på den anden side af bakken her. Oh my god, hvordan ser en landsby ud? Det glæder mig faktisk rigtig, rigtig meget til at se. Prøv at se, der er huse derovre også noget. Er I klar til at se, hvordan landsby ser ud? Ta-ta! Okay, det er ikke meget ved siden af, hvordan en normal landsby vil se ud, men det er det. Okay, vi nubber i hvert fald lige alt det her, så kan det være, at vi lige kan bytte med nogle villagers. Men prøv lige at se, hvordan det ser ud. Det ser jo fuldstændig sindssygt. Ej, der står en op på taget der. Er det der skorstensfejre, eller hvad? Ej, hvor sjovt. Ej, nej. Okay, vi skal lige se, hvad vil han bytte? Hvad vil han bytte med? Du vil ikke bytte med noget. Goddammit. Okay, hvad vil du bytte med? Det er sindssygt svært det der, men jeg har bare ikke så mange emeralds. Eller, jeg er jo ikke kreativ, kan man sige, så vi gør bare lige sådan der. Godt, jeg vil gerne bytte til det der svær. Ej, hvor sindssygt. Prøv lige at overveje det her svær, jeg har nu. Det er fuldstændig crazy. Okay, så prøver vi lige dig. Du er en farmer, så kan vi lige få... Hvor meget brød kan vi få? Halvandet stak brød. Okay, det er fuldstændig sindssygt. Men det her, det er simpelthen sådan, en landsby ser ud. Og vi skulle bygge et hus her i landsbyen. Og jeg tænker bare, at vi bygger lige heroppe. Ej, prøv at se, det her, det er en lækker Lego-plade. Man får sådan helt... det er altså lækkert, det her. Så bygger vi bare lidt hus på den her måde. Bum. Men ja, venner, jeg håber, at I har en dejlig dag derude. Og husk nu lige her, at den 1. september kl. 10, at der åbner mig Emil, altså den her nye Minecraft-server med ipmecraft.dk, altså mecraft.dk. Og vi kommer til at spille sammen derinde med jer og sådan noget, så sidde klar derinde. Det bliver fuldstændig crazy. Se, venner, så tænker jeg simpelthen, at vi laver et red tag. Bare fordi, at red Lego, ikke også, det er en af de mest klassiske Lego-brikker, synes jeg i hvert fald. Og den har vi jo lige her. Sådan der, prøv lige at overveje det her. Det her, det er et Lego-hus. Jeg elsker Lego, og jeg elsker at bygge med Lego, så det er meget sjovt at gøre det inde i Minecraft, faktisk. Nå, lad os se her en gang. Ej, hvorfor ser det sådan derude der? Prøv at se op igennem her, det ligner virkelig Lego. Se, så tager vi Sea Lanterns. Ej, den er også blevet til Lego. Det er virkelig crazy det her. Sådan, se. Og så kan vi lave gult gulv, så vi gør sådan der. Har I prøvet at bygge gulv på den her måde før? Bum. Ja, det går meget hurtigere. Synes jeg i hvert fald. I stedet for at man hugger først, og så gør sådan her. Se engang mit flotte hus. Er det ikke nice? Og så sætter vi en dør i, og der er der noget Lego over det. Det tror jeg ikke, der er. Nej. Så har jeg simpelthen mit Lego hus. Og vi laver lige hurtigt et lille bitte trick her. Med at lave en skorsten. Bum. Sådan der, og så lige noget campfire. Ej, hvor ser det godt ud. Det ser mega, mega godt ud. Men senge og sådan noget der, ikke også? En seng. Okay, det er ikke Lego. Men prøv lige at overveje det her.
Det ser jo fuldstændig crazy ud. Venner, tak fordi I gad at kigge med på den her video. Og husk nu, at jeg sidder klar inde på vores server den 1. september kl. 10. Okay, der kan I altså join. Og ja, vi trækker jo op 2.000 kroner. Så hvis du sidder online den dag, så kan det være, at du vinder 2.000 kroner. Og så ses vi ellers i en sindssyg video i overmorgen. Fordi jeg uploader jo som sagt hver anden dag. Jeg har lige været i sommerhus, og det er derfor, der ikke har været nogen videoer. Men det starter altså igen nu. Så vi ses i en sindssyg video i overmorgen. Hej hej!